I HB der tror vi på, at personlig udvikling er helt essentiel for at kunne opdage og opnå sit fulde potentiale. Det gør dig også i stand til at håndtere udfordringer og forandringer i livet. Derfor har vi designet Accelerate, et HRB-mentorforløb. I dit udviklingsforløb her hos HRB, der vil du få en mentor, som vil være din dedikerede guide og sparringspartner igennem hele forløbet. Ryggraden i mentorforløbet er 4 workshops, der sigter mod at skabe retning for dig. De her 4 workshops er Understanding Self, Developing Self, Authentic Self og Leading Self. Vores første workshop, Understanding Self, handler om først og fremmest at få en større selvindsigt og en større selvforståelse. Vi kommer til at arbejde med personlighedsprofiler, styrker, svagheder, værdier og prioriteringer. Med afsæt i læringerne fra første workshop arbejder vi her med selvudvikling og dykker ned i temaerne motivation og målsætning. Så vigtigt som det er at arbejde med personlig udvikling, lige så vigtigt er det også at kunne hvile i sit autentiske selv. Og det arbejder vi med på workshop 3. På sidste workshop, der binder vi sløjfe på alle læringerne fra både de tidligere workshops og de individuelle mentorsamtaler, så du er klar til at tage styringen. Som mentee kommer du til at blive en del af et eksklusivt fællesskab, hvor du får mulighed for at bruge noget tid sammen med ligesindede studerende, både selvfølgelig igennem de faglige workshops, men også igennem sociale aktiviteter. Mentorforløbet det afspejler vores hverdag i HRB, hvor der er et islæt af både noget fagligt, men også noget socialt.